Okay, hvad ved vi om EU? Vi ved det, vi har lært fra folkeskolen i 1.G og selvfølgelig Basic Knowledge. Men hvad står EU for? EU står for Europæisk Union. Hvornår blev EU dannet? EU blev faktisk dannet sådan lidt senere. Det startede med at hedde EF, og det var kul- og stålunionen. Og den startede i 52 og bestod af 6 lande. Frankrig, Tyskland, Holland, Belgien, Italien og Luxembourg. Også kaldt de 6 store. Danmark kom med i 73 med Jens Otto Krag i spidsen. I dag er der 28 lande. Nogle steder står der stadig 27, men Kroatien er kommet med. Hvem sidder i EU-parlamentet? Der sidder 766 personer, der er blevet valgt, og de bliver valgt hver 5. år, og det er repræsentativt demokrati, og der sidder 13 fra Danmark. Hvor er EU's hovedkvarter? Det er i Bruxelles. Hvem er formand? Det kommer an på, hvor i hvilken forbindelse. I kommissionen, der er det Jean-Claude Juncker fra Holland, eller sådan noget, tror jeg, han er fra. Og i kommissionen består af en politisk leder, 28, en fra hvert medlemsland, og de er så ansvarlige for et politisk område. Den forhenværende fra Danmark var Connie Hedegaard med miljø, og nuværende er Margrethe Vestager. Og hun har konkurrenceområdet. Så i det europæiske råd har vi Donald Tusk, og det europæiske råd består af 28 fagminister per gang. Så har vi i parlamentet, er det Martin Schulz, og det er igen så dermed det der 766 personer. Og vi har så 13 danskere. Skal vi sige det med? Okay, og de der danskere, det er fra Socialdemokraterne, er det Jeppe Kofod, Christel Schalmose og Ole Christensen. Christensen. Og de sidder så i, skal vi sige alle dem der? Det er lige meget. Så Radikale Venstre, der har vi Morten Petersen, det håber jeg også. Så har vi Morten Petersen, og for de konservative har vi Bent Benson. For det socialistiske folkeparti har vi Margrethe Auken. For Folkebevægelsen mod EU har vi Ronja Kari. Og så fra DF har vi Morten Messerschmidt, Rikke Karlsson og Andreas Vistisen og Jørgen Dormann. Og så fra Venstre har vi Ulla Tømøs og Jens Rode. Så har vi de der forskellige, hvordan et lovforslag bliver vedtaget. Hold din kæft. Og det starter med, at kommissionen, hende der sidder med et fagområde, hun laver et lovforslag. Det står så her, første behandling. Det går så ned gennem ministerrådet, de der 27 fagminister, en fra hvert land. Og så enten så vedtager de loven, og ja, så er loven vedtaget. Eller også så siger de nej til loven, og så enten kommer det til en anden gennemgang, altså efter behandling. Eller også så bliver den ikke vedtaget, så bliver den skrottet. Ja.